Lige så snart man observerer en bevidstløs person, skal man slå alarmen op i vandet og bære personen ind til campen. Hold personens hænder fast på bassinkanten, og du kravler op. Støt eventuelt personen uden at hovedet kommer under vand. Træk personen op til omkring mave og pas på hovedet, og du lægger den ned langs kanten. Stræk armene op over hovedet, så personen let kan vende sig om på ryggen. Rust for at tjekke babystil. Hvis personen er bevidstløs, kald efter hjælp. Bagefter tjekker man i maks 10 sekunder, om der er vejrtrækning. Hvis der ingen vejrtrækning er, og begynder første hjælp til druknende person. Start med 5 indblæsninger. Placer enderne midt på personens brystkasse og lav 30 kompressioner i en tredjedel af brystkassens dybde og en frekvens på 100-120 per minut. Når kollegaen kommer af førstehjælp til kassen, oplyser man, hvad der er skidt, og hjertet starter klargøres. De andre livreddere skal sørge for, at alle svømmegæster forlader havet. For elektroderne kan sidde ordentligt fast, skal vand tørres væk, kraftig opvækst og fast af. Voksenelektrode, skab frie luftveje, kontroller vejrtrækning. Rør ikke patienten. Analyser. Alle væk, analyser. Rør ikke patienten. Analyser. Stød anbefaling. Rør ikke patienten. Alle væk, der stødes. Fortsæt første hjælp, indtil hjertet starter og begynder at analysere. Hold lidt, hvor man skal væk, hvis stød anbefales. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30. Følg hjertestarterens anbefalinger og fortsæt indtil ambulancefolk stopper dig, eller indtil personen begynder at trække vejret igen. Ved vejrtrækning placerer personen i stabil sideleje. Jeg finder et andet til mig. Det er godt. Og en fed, eller? Nu tænker jeg mere.
Lad elektroderne sidde, så hjertestarteren kan fortsætte med at analysere. Giv helt tilskud og dæk personen til, så han holder varmen.